Allí se han llevado el golpe. Grande. Otta, qué fa. Ahora, ¿cómo hay en dentro? Gewoon niet openen. Niet openen! Gewoon. En zo gaat het even in papa. I stedet for en enkelt krog, ikke? Det er hen og røver den rørflue, så bytter man bare en af de der store andre gedefluer bagved. Nu begynder den at have noget størrelse. En her foran et eller andet. Jeg ved ikke om det var en... Nej, det var det ikke. Det er så stor plads, var det heller ikke.